Lars Justesen, din trænerkollega Michael Kryger har i denne her uge udtalt til pressen, at vi kan slå alle hold. Hvordan slår vi Midtjylland i morgen? Jamen, det gør vi ved at dæmme op for deres dødbolde, det gør vi ved at stå kompakt, det gør vi ved at straffe dem på nogle omstillinger, og så selvfølgelig selv være farlige på dødbolde. Nu svarer du egentlig på noget af det, som jeg vil spørge om her, fordi vi har jo haft så svært ved at spille mod FC Midtjylland tidligere. Hvad er det, de kan så godt, som vi kan? Jamen, de er virkelig stor kvalitet individuelt. De har hurtighed, de har nærkampstyrke, de har kvalitet som hold. Og så er de sindssygt farlige på dødbolde, fordi de har en fysik, som er vel det eneste hold, der matcher også sådan rent fysisk i ligaen. Nu er du jo den, der træner standard her i klubben. Hvordan forbereder du dig til en FC Midtjylland-kamp? Er det anderledes end de andre kampe? Nej, det er det egentlig ikke. Vi laver videoanalyse af vores egen dødbolde, og selvfølgelig også modstanders dødbolde, så det er egentlig ikke... Selvfølgelig er der nogle... Midtjylland har en del flere varianter end mange andre klubber, så der er lidt flere klip, vi skal igennem og have forberedt os på. Og så taler sidst dit resultat, morgens kamp. Jamen, jeg tror, vi vinder 1-0.